Fredericia. Han er ikke klar endnu. Og blandt andet derfor begynder Aalborg altså i dag med Miguel Martins og Alex Vlaar, som de to højre hænder i bagkæden, sammen med selvfølgelig Max Hoxer. Det med starter, og det har så også den konsekvens, at også komme ind i kampene her i den her sæson har ageret som højre bak for at have Hjalte Lykke med i forsvaret. Så den strategiske del af det kan være, at de kommer til at savne. På vej i en blindgyde. Der er noget forsvar, der ikke kommer på plads. Men det skete der næsten ikke noget ved. Ikke i første omgang i hvert fald. Og så lige tilbage til Nikolaj Pedersen scoring. Ja, den skal. Norsting, den skal han simpelthen tage. Så fik BG for første gang rigtig fart i fødderne. Alexander Blond med udligning til 2-2. Aalborg vandt med 10 efter at have været fuldstændig lige de første 40 minutter. Så kom der rigtig meget godt for Martins. Måske fortælling om, han er ved at være i gang for alvor. Ja, og selvfølgelig også i takt med spilletiden. Der var Miguel Martins gled igennem på ydersiden. Ja, og så Peter Johannesson, den havde han forberedt sig på. Jeg tror videoen den sagde, skulle du ikke prøve at tage den højre side første gang? Fem minutter spillet. Christian Bjørnsen bringer Aalborg yderligere foran i Ringsted. Og det var fordi Jesper var foran. Ja. Kan du ikke afbryde, Ben, for vi er jo lige i gang med at fortælle om resultater fra. Åh, det er godt. Grøndal til Tilsted. Og det er jo en Grøndal-scoring, selvom han ikke er sat på scoringstavlen. Formidabel aflevering. Splitter midtersektionen ad. Det er bare initiativet i den halv. Men det bliver også en test af Grøndal, det her. Jeg ved godt, han har spillet mod Aalborg i Super. Ikke nok til at forhindre Turin. Vi kan bringe Aalborg på 6-4. Her er jo også, at hvis du ikke er på stikkerne, så har han et fint stående skud. Ja, det lykker ind i overtal. Grøndal. Henrik Jacobsen. Simon Hall. Betællingen slog sig der, hvor det gør allermest ondt. Men det, jeg kan konstatere, det er, at der kommer mange udvisninger i det her. Det er en god redning af Fabian Norsten. Opgør, fordi der bliver så meget slagfølelse, det vi lige har set mellem Simon Hall og Henrik. Og en første afslutning fra Martins. Der er ikke været afleveringer at gøre med. Seks mod fire igen. Skal give en ny stor chance til GOG. Grøndal. Henrik Jacobsen. Og scoring. Lahr. Han er på nu. Han laver fejl. Vil gerne have sig et frikast. Det fik han ikke. Nikolaj Pedersen afsted. 6-6. Det går stærkt. Redning den første er slags. Skabt sig lidt over, der ikke kom markering for passivt spil også. Ja. Ups, Grøndal, det er godt lavet. Uden en scoring fra gæsterne. Martins. Taber den ud til Bartol. Sikkerhed. Det er de offensive markeringer for GOG, der gør ham usikker. Og nu kommer Tobias Grøndal ud. Og så bredt. Læst af Peter Johannesson.
Der kan... Det er jo lige smart nok fra Frederik Pedersen. Tom Mål. Og Felix Møller. Sådan punkterer man en scoringskrise. Wilhelmsen fra fløjen. Og den stejer for altså Nordsten på vejen. Men ikke nok til en udvisning. Så... Den fejl for det mod Sebastian Barsol. Så kommer han lidt i håndgemæng med Lasse Wilhelmsen. Nikolaj Pedersen. 10-9-7. Men spørgsmålet er, om dommerne skal ud til video på det her, for jeg tror simpelthen ikke, de ser, hvad der sker mellem Barthold. Der sker mellem Barthold og Wilhelmsen. Gode muligheder. Ja, det er et Aalborg-spil, som ikke fungerer. Kom. Men det lykke ind igen. Den her gang 6 mod 6, samtidig med Henrik Mølgaard. Han gjorde sin entré i Aalborgs forsvar. Ej, og flytter de godt rundt med det Aalborg-forsvar. Grøndal trækker straffekast. Så du, hvor meget plads han havde, du lærer på? Ja, men for sekvens igen, du kan se, at Aalborg får... Grøndal selv. Og så op til 10-8. Og Jens Lors er vel klar. De gav samme resultat. Det var under 7 minutter tilbage af den kamp. Jeg så Kolding også helt lige der. 8 minutter før pause. Tobias Grøndal, mine damer og herrer. Det er nogle vilde afslutninger. Ja, når der ikke er, når der ikke er flere hold. Det er udført helt korrekt. Ja. Så det går ud som om Tobias skulle også sætte foden ned. Ja, det ser sådan ud, at han trak det virkelig langt. Vi kigger lige efter her. Så er der et tilsted mellem benene på Fabian Nordsten. Aalborg målmand slet ikke kommet i gang i første halvleg. Overhovedet ikke. Overhovedet ikke. Og det er det hurtige spil. GOG altså har fået skytterne 8. Og de to målvogtere, der har stået mest i første halvleg. Der løber Grøndal lige igennem. Og så afgør han selvfølgelig det hele. Oj, den rammer. Ja, frikast kunne selvfølgelig også have gjort den. Ja, ja. Og spiller Grøndal Lindskog. GOG, jeg fandt ikke langt ind. Ej, hvor de løser det godt. Så stor redning af Peter Johansson. Men de havde altså to afleveringer og bruger dem til at få en... Få presset det ned, hvis Munko så spiller. Og løb hjem. Tilsted scorer 15-11. Skal møde den fremme og vinder duellerne. Længst hele vejen af Peter Johansson. Træf i det forsvar. 4 meter på tværs, og det kan han ikke holde styr på. Der skal han jo støde ind i en af sine forsvarskolleger. Hvis Grøndal løber hjem med to udstrakte hænder. Det gik i feltet. Det skete ikke. Alex Svær var meget, meget sikker. Det er det afleveringsspil fra Ringsted. Benjamin Hallgren scorede til aller sidst, der sikrede til Mads Ringsted en sejr mod mere end trængt Ribe Esbjerg. Den her snupper Alexander Blond, så løber hele vejen op i Tom Poul. Og det har du egentlig. Det sidder fra 16-13. For mange fejl. Værd til forskel.
Larn over lige at reducere. Og Kasper til at finde scoring. Lad ikke stregspilleren løbe igen, ja, blev der sagt. Rondal, Nikolaj P. Og redning fra Fabian Nordsten. Det var jo sådan set det, vi bad om at få en afslutning til Nikolaj Pedersen. Vinje kom rigtig fint ind i kampen, og i løbet af den her en halvleg, om de skal tætne deres forsvar og åbne ud mod den højre side, hvor lige nu Kasper Kildlund, og så er måske i virkeligheden en tilsnigelse at kalde Henrik Jacobsen fra Nordmand. Han er jo næsten bogstaveligt talt giftet sig med som hustru. Starter godt i den her en halvleg for Aalborg. Første redning af Nordmand. Henrik Jacobsen bor. Det er godt læst, Alexander Blons. Aflyser Aalborg strømmestart. 18-14 i stedet. Og så er... Her kommer plads til Alexander Blar. Ah, der kan spille lige dog. Bismarck, Felix Møller og Bartol i treenighed. Og så er forspringet altså halveret på 2.45. Blandt andet fordi, selvom han befinder sig samme tid og samme sted. Og Lip. Den har Peter Johannesson. Og ja... Grøndal. Hey. Bismarck skyder forbi. Og Sølgjø en variant med Mads Hoxer fremme. Men det her kan ikke hurtigt. Aalborg Forsvaret når ikke sådan helt at komme på plads. Det gør GFG heller ikke. Men jeg tog en tilbage. Med scoring på straffekast. Redning af Nordsten fremme. Meget, meget eftertragtet herre, der skal spille i gul trøje næste år. Det gør Frederik Tilsted lige nu, med et 8-tal på ryg, og med 21 på tavlen. Det er så nok ikke helt bekvem. Ingenting. Bismarck. Minus 3 for Aalborg. Brøndal op på første skridt. Han er simpelthen så effektiv. Det er forrygende. Og det han kan, det er jo altså Tobias Brøndal. Og de er i den grad blevet indbudt. Der var ikke nogen. Andersen fortsat ikke er til disposition. Og Vlar spiller bande med GOG-paraden. Det må man jo gerne. 22-20. Ja, så nok også igen, som han gjorde i rigtig mange minutter mod Skjern forleden. Ja, han gør fejl. Vi har stor... Klemmerne, det her er Mads Hoxer. Turin 5 på 5 i første halvleg. Bare her på Salabotar. Der vil nærmest blive skudt på. Ja. Den her gang med succes. Rondell kommer i vejen og får brudt. Det er okay. Tilbage på plus 4. Og det er jo det, vi taler om før kampen, altså.
Ups, Alex svarer det. Leo G. overtaler på banen. Så er der flot skridt. Flar får en mulighed mere. Og han markerer sig. Men det blev ikke 7-6 fra Aalborg. Det blev med Marinus Munk i stedet. Ligesom du var inde på, Jonas, så er GOG scoringsmæssigt gået ind i stå. En god bold ned til Kasper Kildelund. På tværs til Blondt, der er startet. Sætter sikkert. Og fastholder den firmålsføring, der også var resultatet efter. Munk får sig ikke skudt ind. Skulle tage med en god igangsætning. Fie handsker på. Lars går. Aalborgs hul. Giver sig på højre bak. Og så igen til Mads Hoxer. Munk. Klar. Så er der masser af plads til Bartol. Men han kan ikke komme i gang. Nej. Det er et stort, stort problem, fordi det her, det er jo vanvittigt godt spillet. Det er Marinus Munk, der skaber det. De er derimod igen plads i stedet til Wismark. Stolpen redder GOG. Osaka i en Champions League-kamp, hvor nordjyderne faldt lidt fra hinanden. Det kan ske igen i dag. Vlar bringer dem tættere på 30. Hvad gør de så? Lons Frederik Pedersen. Det kunne Nordsten så. Høj, de godt smitter stadig i aktorin. Henrik Jarp. Så er den faktisk tæt på at kunne udelukke det comeback. Vi skal jo give score nu. Og bringer sig i front med 5. Føring for GOG. Den går lige forbi. Så er Marinus Munk. Frederik Pedersen, som sagt, er 18 år. Den er spids fra Alexandersen. Jeg spiller de godt Aalborg. Der kommer også udvisning. Den samme Antonsen i ansigtet. Joachim Lyngals. Ja, det skal jeg love for. Lar med hurtig Aalborg-scoring. Det var hans 9. i dag. Så ungdomsafdelingen render rundt derinde lige nu. Nordsten mod det tomme mål. Vi smagte med på vejen. Henrik Jacobsen slipper sig fri. Og så ender det med topkampen. Det er aldrig sådan rigtig for alvor. Og der har du så Sebastian for at vinde så stort som muligt. Aalborg skal prøve at begrænse nederlaget. Brøndal til Blondt. God bold. Og scoring. Det var lige ind i det sidste minut. GOG foran med 5. Og jeg ved godt, det er spillerunde 6, det her, Bent Nygaard. Men GOG med 4 point ned til det. Også i sin betragtning af, at Aalborg jo ikke lige nu og her får etableret hele horten af de skadede spillere, de har. Og nu kommer de. Ja, og med Alex Lahr, der fik ondt undervejs. Mads Hoxer har heller ikke set rigtig godt ud undervejs. GOG holder fast i førstepladsen i ligaen, vinder 33-27 over Aalborg.